Velkommen til den her Kemi B-video, hvor vi skal snakke om titreringer af monohydronesyre, både når man har en stærk syre, man titrerer med en stærk base, og når man har en ikke stærk syre, man titrerer med en stærk base. Tilfældet vi gennemgår her, vil så være de to scenarier, og man kan sige, ligesom alt andet med syre og base, så kan man lave det fuldstændig samme udregning, hvor man bytter rundt, altså man kan have en stærk base, man titrerer med en stærk syre, og så en ikke stærk base, man titrerer med en stærk syre. Men vi bruger syreeksemplet her. Så det, der er vigtigt, når man laver titreringer, det er, at man skal for det første være opmærksom på, at den udregning af pH, man laver, den er afhængig af, hvilken type titrering man har, altså om det er en stærk eller ikke stærk syre, eller om det er en polyhydronsyre. Og så afhænger den også af, hvorhen man befinder sig i titreringen, fordi når man kigger på sådan en titrering, så vil der være forskellige systemer på forskellige tidspunkter, og så kan man bruge forskellige former til at udregne sin pH. Nu gennemgår jeg de to eksempler. Det første, vi kigger på, er en stærk syre, man titrerer med en stærk base. Det kunne være saltsyre, man titrerer med natriumhydroxid. Det første, man vil se på sådan en titreringskurve, det er, at man kan lægge mærke til, at en stærk syre med stærk base vil have et ekvivalenspunkt på 7. Og det er selvfølgelig fordi, at styrken af syre og baser det er jo er det samme. Man kan sige, at de fungerer på samme måde, nemlig at de begge to enten bliver fuldstændig omdannet til oxonium eller hydroxid, og derfor vil være, når man har den samme styrke, så vil man kan sige, det punkt, hvor man har brugt lige meget af hinanden, det vil selvfølgelig være der, hvor man har noget neutralt. Det andet, man kan lægge mærke til med sådan nogle stærke syre eller stærke baser, der titreres, det er, at pH-springet mellem eller sådan i omkring ekvivalenspunktet, det vil være meget, meget højt. Og det er selvfølgelig, fordi hernede har man så et system med en stærk syre i vand, og her har man en stærk base i vand. Godt. Så måden man udregner det her på, er, at man kan sige, først og fremmest, når vi starter titreringen, altså ikke har hældt noget base i, så har vi her et system af en stærk syre, vi hælder ned i vand, og hvis vi skal udregne, hvad pH er, når man hælder en stærk syre i vand, så bruger vi den gode gamle pH-formel her, hvor man bare tager den minuslogaritme til den formelle koncentration af syren, fordi alt syre bliver omdannet til oxonium i stærke syre. Når vi så begynder at hælde noget base i, så kan man sige, så sker der en neutralisering. Alt det oxonium, vi har fået dannet ved at saltsyren lavede oxonium her, bliver nu neutraliseret stille og roligt af noget af det base, vi hælder i. Men det vil jo stadigvæk være sådan, at indtil vi når ekvivalenspunktet, der har vi hældt mindre base i, end der har været syre til at starte med, så vi vil egentlig stadigvæk have et system, som er en stærk syre i vand. Nu er det bare vigtigt at huske på, at nu skal vi begynde at arbejde med den aktuelle koncentration af vores syre i stedet for den formelle, fordi nu har vi jo fået tilsat mere og mere base, og dermed er der mere og mere oxonium, der forsvinder fra vores system, og vi får også et system, som man kan sige har en større volumen, fordi vi tilsætter noget base i. Så det betyder, at vi skal udregne den aktuelle koncentration i det her forløb. Så hvis man når hen, man kan sige på den anden side ekvivalenspunktet, der var pH bare lige 7, men når man når over på den anden side her, så arbejder man jo med et system, hvor man har brugt alt det syre, vi havde til at starte med, og nu bare tilsætter ekstra base. Så det vil sige, at nu har vi egentlig bare en reaktion, hvor vi har en stærk base, der er opløst i vand. Så der får vi blandt andet en masse hydroxidioner, så der udregner vi altså pH ved at finde ud af, hvad er den aktuelle koncentration af hydroxidioner. Så kan vi udregne pOH, og når vi kender pOH, så kan vi udregne pH ved at sige 14 minus pOH. Så det er de to systemer, man arbejder med i en stærk syre, der bliver titreret med en stærk base. Mere kompliceret er det, når vi så skal hen og kigge på en ikke-stærk syre, der titreres med en stærk base. Det kunne være eddikesyre, der titreres med natriumhydroxid. Og det første, vi kan se på vores titreringskurve her, er, at ekvivalenspunktet nu ligger over 7. Det har selvfølgelig noget at gøre med, at den syre, vi har, er sværere end den base, vi titrerer med. Så det punkt, hvor vi har man kan sige, tilsat ekvivalente mængder, vil være forskudt lidt op ad mod base, fordi den er meget stærkere. Så man kan også sige, jo sværere en syre man har, jo længere vil det her punkt være forskudt op mod 14. Og hvis man gør det modsatte, altså har en ikke stærk base, man titrerer med en stærk syre, så vil det selvfølgelig være omvendt, så vil det være forskudt nedad mod 0. Det andet, man kan lægge mærke til, det er også, at pH-springet her er mindre, og det har selvfølgelig også noget at gøre med, at man kan sige, at hele syresystemet her starter for det første også højere i pH end med en stærk syre.
og kommer derfor selvfølgelig, og derfor vil springet selvfølgelig også være mindre. For vi havner sådan set med et system, der er nogenlunde det samme her ved toppen, der vil vi have et system af stærk base. Godt. Så det første, vi kan starte med, det er, at vi kan starte med, inden vi overhovedet har tilsat noget som helst base til vores titrering, så har vi altså et system, hvor vi har en ikke stærk syre opløst i vand. Det er jo sådan en ligevægt, vi skal regne ud, hvor vi gerne vil finde den aktuelle koncentration af oxonium, så der bruger vi den her formel, KS-formelen, udregner først, hvad er den aktuelle koncentration af oxonium, og så bruger vi pH-formelen bagefter til at kunne finde pH lige her i starten. Så snart vi begynder at hælde noget base i, så sker der jo det, at hydroxidionerne fra basen, de vil gå ind og reagere med syren her, og omdanne den til den korresponderende base. Og da både syren her, eddikesyre her, er en ikke stærk syre, og at den korresponderende base her er en ikke stærk base, så har vi altså et puffersystem. Så det betyder, at i hele det her forløb, indtil vi når til ekvivalenspunktet, der kan vi udregne pH ved at bruge vores pufferligning på denne måde. Og man kan huske, at det kan også ud over at være den aktuelle koncentration af base og syre, også bare være stofmængden af base og syre, man bruger her. Det må man selv om. Det giver det samme. Så når vi til ekvivalenspunktet. Og i ekvivalenspunktet, der kan vi ikke bare længere sige, det er 7, fordi det var jo nu afhængigt af, hvor stærk eller ikke stærk den syre, man er rent faktisk arbejdet med, var. Men det vi kan sige, når vi når hen til ekvivalenspunktet, så har vi tilsat så meget syre, eller så meget base til vores syre, at om man vil, alt den syre, der har været, har været opbrugt, hvis man nu betragter systemet som en ikke ligevægt. Men vi ved jo, at vi rent faktisk har med en ligevægt at gøre, så selvom vi nu siger, at vi har omdannet alle vores eddikesyre til den her eddikesyre anion, så kan man sige, at der vil jo stadigvæk være en ligevægt mellem dem her. Så selvom vi nu har, at alle de her er blevet omdannet til dem her, så vil der jo indstille sig en ligevægt i det her punkt. Så nu kan vi altså regne med det her system som værende, at vi har en ikke stærk base i vand, nemlig vores eddikesyre anion her, som reagerer med vand, og så omdannes til noget eddikesyre og noget hydroxid. Så det vil sige, at vi bruger KB-formelen, udregner hvor meget hydroxid er der aktuelt i systemet, og så udregner pOH, og så bagefter udregner vi pH ud fra pOH. Og efter ekvivalenspunktet, der har vi jo så opbrugt al vores syre, og tilsætter nu mere af vores stærke base. Så man kan sige, at det her system, det vil sådan set være, hvor vi har en ikke stærk base opløst i vand, og vi har en stærk base opløst i vand. Og når vi har det, så kan vi sagtens antage, at systemet kun består af en ikke stærk base, fordi den er så meget stærkere, at det er den, der vil komme til at definere pH'en i det her system. Så det er egentlig meget nemt. Der kan vi udregne ud fra den aktuelle koncentration af hydroxid, der kan vi bare udregne, hvad pOH er, og så kan vi igen udregne, hvad er pH ud fra pOH.